Sammen med den her video. I dag skal vi være i Lejeland. Jeg håber I nød videoen. Husk at like og subscribe. Ja, der skulle jeg ikke op. Og så faldt han ned. Ja, jeg turde kraftigt ikke op. Sidste gang jeg gjorde det, ikke? Der døde jeg i et sort hul. Nu skal jeg ned i kuglerne. Pas på! Nu skal Alec have rusher. Okay, min sin rusher ned, Alec. Fuck, det kilder i maven, mand. Nu skal vi videre til det næste. Nu er vi ved trampolinen. Salto! Lav lige salto! Men det er fucking mini-trampolin. Nu lad mig lige lave en salto. Det kunne du heller ikke finde ud af. Se her. Det var kraftigt mega flot. Kom. Skal vi til den? Prøv at se de her gynger. Kom, nu skal vi lige prøve. Jeg skal lige prøve den igen. Hop. Okay, er I klar? Boing. Oh shit. Er I klar? Den her sådan her. Nå, lad os gå videre til det næste. Kom så. Og det her. Kan I flyve til netkamera? Please. Oh my god. Igennem her. Lad os prøve det her. Vi skal se, hvordan du kan stå længe til på den her. Du faldt allerede. Kom. Fuck, du faldt, mand. Nå, det var alt for den her video. Husk at subscribe og like. Tak for at I så med. Hej.